så skal vi vise, hvor ABS-følgeren sidder på bagbremsen, også kendt som bremstrummet. Så først har du den der møtrik af, og så en lille ting. Og inden du lige tager den, så skal du lige sætte en narkonsleje. Så der skal lige noget. Den er fuldstændig omad. Og ja, så er vi inde i trådbremsen, hvor jeg kan se bremsepakkerne og håndbremsearmen og justereren. Der sidder ABS-følgeren så inde, den her lille fyt. Så vil vi lige køre bilen lidt op, hvor vi så kan komme til at se ledninger, hvordan de kører op under bilen og så videre op i styreboksen, som er blevet vist før. Så går jeg herind. Her sidder føleren. Det er jo ikke nemt det her. Nej, det ved jeg godt. Her sidder føleren så om, og så kører der en ledning ned her, whoop, til en kabel, hvad du vil kalde det, whoop, hele vejen op her, så ind under bilen, så vi kan ikke vise, hvordan den kører ned, men den kører langt med herinde. Hele vejen herud til, og så op i den styreboks, som vi har vist før. Så ja, det var sådan set det.